Jeg hedder Nelly. Jeg er fra Nørrebro i København og arbejder som professionel danser. Jeg har arbejdet for nogle af de største stjerner, som der er i verden. For eksempel sådan en Beyoncé der, og så har jeg arbejdet for sådan en Rihanna der også. Jeg har de sidste 4 år arbejdet rigtig meget med hende der, Jennifer Lopez. Jeg tænker, at jeg vil dele lidt om mit liv som danser nu med jer. Og det gør jeg, fordi at jeg rejser rundt i verden alene hele tiden. Og der er ikke rigtig nogen, der egentlig ved, hvad jeg laver. Så nu deler jeg det med jer. Jeg vil starte med nogle af de spørgsmål, som jeg får, når folk skriver til mig. Let's do it. Hvornår startede du med at danse? Jeg var 11. Måske var jeg 10. Jeg var 10-11 år gammel. Jeg startede med at danse på en skole, der hed Danseværkstedet på Nørrebro. Og så rykkede jeg hen til en skole, der hed Flow Dance Academy. Og der gik jeg så ind til, at jeg var færdig med folkeskolen, og så tog jeg en 1-årig dansuddannelse hos dem. Og det var meget hiphop, det var meget hiphop orienteret. Og jeg troede, jeg skulle rejse rundt og battle i verden. Jeg troede ikke, at jeg skulle danse for J-Lo. Hvordan startede du med at komme frem? Altså, hvad gør man? Jeg synes, du er sej. Du kan selv være sej. Jamen, jeg tror ikke, der er noget let svar på det. Og med at komme frem, tænker jeg, at du mener, hvordan blev du god og begyndte at arbejde og sådan noget. Og noget, jeg har lært igennem tiden, det er, at alles rejse er så forskellige. Jeg rejste til USA, da jeg var 17. Jeg var meget ung, og det tog mig mange år at få fast arbejde i USA. De første mange år, der rejste jeg frem og tilbage, og tog hjem til Danmark og lavede musicals og underviste og sådan noget. Og så sparede jeg op, og så tog jeg afsted igen. Men det tog mig nogle år at komme op, og alle har deres egen rejse. Andre tager til udlandet og booker de største jobs lige med det samme. Det er rigtig vigtigt, at man ikke sammenligner sin egen rejse med andres rejse. Det må I ikke. Gør det på jeres måde. Og jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man holder fast i det, som man selv er glad for ved dansen. Og holder fast i det, som man elsker. Fordi så vil du også ende der, hvor du skal. Tredje spørgsmål. Hvordan var det at være på tur? Det var dejligt og hårdt. Fantastisk. Man kommer rigtig tæt på sine kolleger, og man oplever rigtig mange fede ting, og man står på kæmpe scener hele tiden. Og der er ikke rigtig noget andet, som er som det. Man sover ikke så godt eller så meget, man har ikke så meget hviletid. Ens krop er ret træt, man er en ny by hver dag. Mest rigtig, rigtig fedt. Jeg har altid rejst rigtig meget i mit liv, så jeg tror, jeg er et sted nu, hvor jeg savner måske bare at rejse lidt sådan for at se steder, eller for at nyde dem lidt. Og det gør jeg ikke så meget. Og det er selvfølgelig et luksusproblem for dem, som savner at rejse. Men jeg rejser rigtig meget og bor nærmest hele tiden i min kuffert, som jeg ved, I kan se nu i baggrunden. Så det kan man også blive en lille smule træt af nogle gange. Jeg kan se, at du træner meget. Bliver du ikke træt? Jo, jeg gør. I forvejen er det hårdt arbejde at være danser. Prøvedagene er ofte 9-10 timer lange, og det kan være svært for folk at forstå, hvad man egentlig laver som danser, men det er jo 9 timer med fuldt ud dansetræning. Mentalt er det meget at være igennem osv. Så jo, jeg er helt smadret, når jeg kommer hjem, men hvis jeg ikke sørger for at træne på min fridag heller, så kan det være, at jeg bliver skadet, når jeg skal arbejde. Min filosofi omkring træningen er, at hvis jeg er stærkere, end jeg behøver at være, så bliver jeg ikke skadet. Og det har virket for mig indtil videre i hvert fald. Jeg har en personlig træner, som træner mig, og jeg prøver så at strække ud, ease mine led, og bruge varme og bruge kosttilskud. Alle de ting, man skal. Jeg vil gerne tage jer med igennem en dag af mit træningsregime i fremtiden. Men jo, du bliver så træt. Men jeg lever af at være øm og være træt og optræde. Så det er simpelthen en del af jobbet. Det bliver en kort episode for nu. Men tak for nu. Og jeg håber, at vi kigger med på den næste video. Hej.